Hej, mit navn er Claus Berlesen, Peter Larsens Kaffe. Og jeg er Lars Aaen, manden bag Kaffechat og de mobile kaffebar. Og Claus, vi har arbejdet tæt sammen nu i snart 2 år. Og jeg er jo rigtig glad for, at det samarbejde bliver endnu tættere nu med de mobile enheder som Peter Larsens Kaffe. Altså, vi har brugt Lars, som han nævner, igennem de seneste 2 år til at komme ud og tale med en masse af vores forbrugere direkte i øjenhøjde. Høre, hvad de siger de om produkterne, kan lide smagen osv. Jamen, og det vi gør er jo egentlig reelt set, at vi kommer ud til forbrugerne, viser håndværket, håndlavet kaffe, specialkaffe. Det passer rigtig godt sammen med Peter Larsens Kaffes profil inden for økologi og som en af frontløberne på Fairtrade. Præcis, og med 110 års erfaring fra kaffemarkedet i Danmark, jamen der har vi også behov for at lancere nye produkter. Og det har vi mulighed for at prøve at teste af direkte med forbrugerne her, og så høre deres mening lige med det samme. Lige præcis, og det er jo synlighed, men det betyder jo også for vores partnere større synlighed. Så vi kommer rundt i landet, der bliver endnu større mulighed for at blive set. Så se mere på peterlarsenskaffe.dk eller på kaffechat.dk.